Det lyder som Rommel. Det lyder som Rommel. Det er ikke engang løgn. XD. Ej, nu lyder jeg som, lyder som Rommel. Er du færdig med at suge heliumballonger? Jamen det stemmer nemlig i hovedet. Nå, han bliver sat af ned på den lukket nu. Det giver jeg sagde ikke med min bil. Er du sådan en skizokaj, eller hvad? Jamen, nej, så begynder han også at sige. Ja. Så er midt i det hele, så begynder han bare at råbe stop. Hvor er vi henne? Jamen lige nu holder vi stille. Jeg tror lige, KK lige skal lige... Det er noget med aircondition, den driller han skal lige indstille. Jamen kofangeren foran, den ser også lidt forkert ud. Er du også mekaniker nu, eller hvad, Ted? Det er fandme ved at være godt ved dig. Har du både skizofren og mekaniker? Det kan faktisk være, hvis vi er heldige, så er en af hans personligheder, den er mekaniker. Så kan den være læge eller sådan noget. Så er vi ja, sådan tre ud, kan man. Være... Der kan panser det aldrig stoppe os igen. Jamen, det når ens forældre dengang, man var lille, de sugede en masse af de gode sager, men man forveksler sukkeren til havrefrasen med kokain. Det sætter sgu lidt ar på sjælen. Hvorfor vil du også putte havrefras op i næsen? Det er fandme underligt. Jeg putter sgu da ikke havrefras op i næsen. Nå, du har fået det pustet op i numsen, så eller hvad? Jeg skulle putte sukkeren på det havrefras, og så er der fuck 8 mænd med kom på kokain på min havrefras i stedet. Ja, vi skal lige få pilleren ordentligt, faktisk. Mig og en kammerat, ikke? Vi stod og lejede med en kompressor i weekenden, ikke? Jeg satte den der luftpistol ned mellem balleren, ikke? Og så trykkede på et tilløb, som om man prudte det helt vildt, ikke? Og så slog min kammerat til den der luftpistol, mand, og så pustede den bare direkte ind i røven på mig. Hvad så, betjent? Hvad giver den bil der? Er det ikke sådan en, vi har holdt dem ind til nede på Mission Road? Det ved jeg kraftedeme ikke, mand. Har du fået den beslaglagt i dag, eller? Det tror jeg ikke. Det er ikke noget, jeg blev informeret om i hvert fald. Det er ikke for jer i hvert fald. Så har I da et forklaringsproblem, fordi KK er tydeligvis hans bil endnu, ikke? Og så har I stjålet en hans uskyldig mands bil, mand. Jeg har det lige her. Jeg tror, der er sket en misforståelse her. Jamen, det tror jeg også, så. Skal du være panserbasse, mand? Ja, hvad vil du gerne sige? Du kan bare køre den i havnen eller et eller andet. Du kan bare sende regningen til Ted. Nej, jeg skal ikke betale for noget. Ted tager den. Og tager det en skid. Ted han tager den. Det er derfor, de kalder ham TT. Ted han tager, ikke også? Jeg tror, det er med H, så Ted han tager. Jo, det var grov så meget, du lige pludselig ved at bukse derovre, KK. Jeg kan sgu da høre det, H. Nå, men mens I lige kigger på det her, så går jeg lige hurtigt ind. Jeg har lige sådan noget, jeg har nok set, vi lige skal kigge på. Han har styret, han har... Jeg bliver meget hurtigt træt for en heat. Han har prøvet at bilde mig ind. Han sagde, han var 38, eller hvad fanden var det, du sagde, du var? Du ligner en rosin, Ted. Du ligner en bleg rosin. Ja. Ligner en rosinst. Du ligner en af så gamle dasken, jeg begyndte at vælge ud af lommeren på dig, fordi du venter på at komme i jorden. Det tror jeg, meget fint sagt. Jeg kan hjælpe med det aske der, hvis det er. Du stinker af jord, fordi du er så gammel. Kom ned for noget halerøkke. Hvad er det for en totempæl, så ligger der og sover? Totempæl, jeg skal kræfte det, hvis det ikke er en totempæl op i røven på dig, ikke? Hvad satan, mand? Er I stadig kørt, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Hold kæft, det er fedt. Er I stadig oppe i den der papi-tog, eller hvad? Ja, oppe på liter, ja. Ja, okay. Ja. Han er i hvert fald ikke så god til at køre bil, ham der. Det er fag, ikke? Kom nu i tæt for helvede. Jamen, jeg er med for helvede. Jeg fylder lige lidt sovs på den. Hallo, Ted? Ja, hvad sort? Nej, ikke sort det her. Hvad så? Ja, hvad sort? Sort. Hvad sort? Er du sort? Jeg er fem, er det ikke sort? Nå. Hvem fanden kalder du fedt? Hey, det er sgu da dig. Jeg snakker sådan lidt med dig. Det er sgu da dig, der ligner en sort tampon. Han er skizofremix. Hallo for helvede, Ted. Det er sgu da dig, der har shotgun. Så er det kraftedeme om bag lige nu for helvede, Ted. Så er det kraftedeme, mand. Jeg snakker sgu da lige med en i kirken. Han leger efter dig, dog. De fæsvin. Hvad? Ja, ham der, det gamle idiot om bag, men der skal da ikke der lege efter ham. Hvad er der? Hvem leger efter mig? Det gamle dommer, ikke? Han siger, du kørte alle mulige læger og sådan noget ned, ikke? Der er da en kanon i. Det siger han ikke, han er fandme ude at lege efter dig. Er du sådan en voldpsykopat, eller hvad? Er du voldpsykopat, eller hvad? Jeg er sgu ikke voldeligt. Og bare tendens til at blive meget surt. Du er psykopat og sovende hovedet. Har du set Kian for det ydelige? Har du set Kian? Har du set Kian, eller hvad? Nej, jeg har ikke set Kian. For helvede. Ja, så Kian er den anden, der ikke. Hvor kører du som en brækket arm? Nej, lige med så brækker jeg din arm, så hold din kæft, mand. Du er bare lige på at komme. Jeg prøver at brække din arm. Kommer bare. Så brækker jeg den arm på dig nu. Så kan du få du kan da ikke bruge med bat. Jeg spørger, om du er klar. Hvad laver du? Kraftigt. Er du ved at brække din egen arm, eller nej! Hvad du laver? Hvad han tror, det her det er? Hvad er jeg sjældent, at du er øseren, ikke? Vi
begynder at røre det ledningsnet, så smager jeg ham. Så rykker jeg ham ud af den bil. Tester bare lige set varmen. Ja, den virker. Den virker. Jeg kan godt komme ud af den bil. Jeg kan godt komme ud af den bil nu. For ellers hvad? Ellers så rykker jeg derud. Okay. Er du færdig, mand? Hvor? Er du færdig? Hey, ikke slå mig et. Gør mig et ondt. Er du færdig? Er du færdig? Ja, du er ikke færdig nu, mand. Så får du fandme en mere. Sagde til dig, er du færdig, eller hvad? Hvor? Jeg er død. Du er da helt død, mand. Du er død, så har du ikke lagt der, mand. Jeg har kørt op på kirkegården. Hvad laver han? Hvor? Er det meget tit, du løber rundt med mænd? Skal der være en gutter? En ærelse så spidst og køre rundt med en mand på ryggen. Ja, det er lige meget. Prøv at kraft en bagagerummeren. Skal vi gøre næppe krav om, eller hvad? Jeg kan godt holde den. Ja, der smider bare lidt bagage om. Det er godt. Lige noget af det mest bøse, jeg hørte det er, at du har holdt mig. Og læg dig om ved siden af min tank. Du blev lidt stiv i det, Ted. Er du okay, eller hvad? Jeg tager lige en time på bagsæt. Okay. Gør vi det ned på pilleren. Lukker lige øjnene lidt, det er i orden. Gør vi det ned på pilleren. Bare kør ham op i kirken og smider ham ned i graven, ikke? Hvad der gravet ud i dag, eller hvad? Jeg er jo på gravpladsen, ikke? Nå, okay. Det er fag. Har du lige en tur med ind på pælleren nu her, det kan jeg sige dig, din gamle narm, mand. Skal i hvert fald lige have en teamed. En team? Jamen, jeg skal også ind og... Det er sådan, jeg lige ved at tjekke ind på hospitalet. Jeg har kraftedeme for at krampe ind i mig. Kan jeg skrive her, eller hvad? Jeg har sådan noget eksempel. Ja, det. De kom mig en taxikørsel. Skrøt lige. Jamen, jeg træder nok på hvordan jeg kommer. Lige om lidt. Hvad kan du tænke dig at høre noget om Gud og sådan noget? Nå, ved du hvad, HP? Jeg skal kraftedeme til tjekken, så når jeg har om teams, jeg skal lige om her vaske mit røvehul. Nå, det skulle da være cool nok, så. Men jeg prøver lige hold da kæft, mand, det var lige før, jeg fik noget i gang i halsen. Men her, jeg prøver lige at tage fat i ham, Kleine, der, og lige høre, om ikke han kan hukke os op på sådan et par burgers, eller? Nu laver jeg det her. Så er jeg vågnet igen. Hvad fanden er det dig? Du er det med lastbilchauffør, mand. Kan I komme ud? Jeg har ikke tid til at høre om Gud, jo. Ej, pisse. Du er ærget og mand med ikke late. Det er jeg sgu da. Nej. Jo. Du gør mere skate, end du gør gavn. Hvad tæt skal du være, eller hvad? Ja, jeg er klart. Under. Stak rundt. Ej! Det er ham, der er det gent. Au, min hånd for helvede. Du har fedt for helvede, tæt. Det er fuldstændig sind. Han forsvinder. Nu begyndte det at blive pinligt, men hvad har vendt med dig, ikke? Jeg er endt. Du mister nu ham 2-3 gange. Det, jamen, det, han bruger jer en magisk superkraft. Ja, man har elusive shadow der, men det bliver sgu lidt... Det bliver sgu pivligt, det der, ikke? Også, det, nu kører vi kraftedeme, mand. Ikke for helvede, mand. Nå. Yo, Race, der var de 55 viewers host. Nå, ja, hvor fanden bor du hen der i tæt? Jamen, jeg bor op i toppen af... Skal lige... Ja, Palito. Du skal lige... Nå, hvor er det? Pavito? Palito. Ja. Ja, okay, så det kan du selvfølgelig ikke selv gøre for. Det er mig snorput. Ja. Okay. Men jeg er lige flyttet hertil. Nå, okay, så det er måske første gang, du er nede i The Big City, eller hvad? Da han sagde tæt. Ja, vi hørte det godt. Jo, fordi jeg kommer jo fra Texas, så jeg har stadig lidt accent. Ja, ja, det skal man også passe på. Det er også i orden med det, jeg har sagt. Ej, du! Ej! Ja, for helvede, mand! For helvede, du er ved at klasse lungerne ud af nakken på mig, mand! Nå, jamen, sådan er det jo. Ikke også? Sådan er det jo. Nå. Det kan jeg gerne se, ikke? Men er du så sådan en Texas Rich Man, eller hvad? Sådan en Texas Rich Man, sådan en, der bare har gyser og sådan noget. Ej, jeg har sgu ikke nogen gyst. Jeg er født og opvokset i Texas med min tante og tante onkel.
De havde ikke så mange penge, og det har jeg heller ikke selv, men jeg tænkte bare, at jeg skulle til storbyen og prøve lykken. Ja, okay, så... Hun er race. Hvad her er det? Jamen, så hvad er du tæt, så er det sådan, hvad er du tæt, hvad? Altså, jeg er godt nok til kvindert. Jeg er ikke lige på mod til... Nej, jeg skal ikke på den måde, for helvede. Hvorfor er du så spørg på den måde? Og vi sidder to her i bilen, mand, og sidder der en pres på bagsædet, der skal vi os. Du har en pres på bagsædet, du kan da ikke sidde og lave sådan noget antikatolsk snakt. Vi er sgu lige glad, vi går ind for det hele op i kirkegården. Ikke alt det der ved pølse på pølse der. Nej, jeg forstår det ikke. Der er der ingen politibetjent herinde. Det er sgu da min plads, det her, Becca. Hvad fanden har du gemt under der? Det er sgu da den, jeg gemmer bongeren, ikke? Ja, okay. Giver du et suit? Altså, du skulle da bare tage for alle, ikke? Du skulle da bare tage, ikke? Har du noget i familie så tæt, eller hvad? Eller er det bare sådan en lone wolf, der var sådan out in the big cities, eller hvad? Jeg har et familie, tante og onkelt, men de bor ikke her. Jeg flyttede til alene. Nå, der var ikke penge til, at de kunne komme med, eller hvad? Nej, men det var ikke lige noget for dem. De havde en meget velfungerende farm, men jeg skal starte mit eget, så jeg er kommet hertil. Ja, okay, men det skal også fede nok, altså. God aften, men lige så skønt, jeg står lige og tjekker den der Twitter der, lige et øjeblik. Så, yes. Hvad så, hvad her det? Så er jeg her. Hvad her det? Jeg havde noget, på et tidspunkt, der var noget med noget overfald. Yeah, men stop boobering. Så jeg ved ikke, om det er noget, vi skal til at spørge sig over nu, eller vi bare siger, den der, det var bare det så. Started playing RP today. Jeg er lige ved at tjekke op på det. 100. Vil du med ind i brummeren tæt, hvis nu jeg lige skal have et par dage? Jeg har set en mand en gang, så det er sgu altid hyggeligt at have en at se det med. Ja, det er så lidt sjovere, ikke? Men hvorfor skal du ind og sidde? Det ved jeg jo heller ikke, om jeg skal lige nu, tæt. Hvorfor spørger du så? Jamen, det var da bare, hvis jeg skulle, så skulle det da rart nok at vide, om du skulle til at gå nu. Eller du ved, om du skulle fange bussen, eller hvordan. Nå, jamen, du er der parkeret. Kan du bare give mig nøglerne til bilen? Det er KK's nøgler, for helvede. Det må jeg ikke give, jo. Så giver jeg dem tilbage til ham. Han går fuldstændig græssat, mand. Han bliver endnu mere græssat, hvis du sidder med dem ind i fængslet. Nej, det er fint nok. Yo, chosen med de 10 gifter, let's go! Man må ikke give hans nøgler til nogen, så går han fuldstændig græssat, mand. Det er fuldstændig ægte, mand. Bare med de 10, 14 måneder, tak for det. Tak, det. Nej, det er helt... Hvad har jeg sgu da pælt af? Den eneste sikkelse, vi har... Nu kommer Remy! Det er... Hunter? Mig flot her. Why do you have a pre-smoking bong on your coffee machine? Ja, det er vildt tider. Det er vildt tider. Ja, det er en del oplevelsen, tror jeg, at være hernede. Ja, men... Hvem fanden er I? De er ved at køre rent, håndter. Det er community service. Hvad nok? Det er havearbejderne, og så er det afghanerne. Men hvad er jo hunter? Er det ikke hunter? Jo. Nej, hunter. Jæren. Yes, hunter. Hvad hedder det? Hvad er status på det der? Så skal jeg op i radaren igen, eller hvad? Det tror jeg ikke, du skal. Åh, det er 100, det der, mand. Hvad så, Valle? Er det dig, eller hvad? Ja, hvad så, Danny? Der er ny, ikke? Med Y, ikke? Danny. Hello? How you doing? Jeg klarer det meget flot. Hvordan har du det? I'm doing community service. Nå. Hvorfor? Han snakker amerikansk. No, yeah, it's Mexico. Yeah. I'm from Mexico. Det er jo sandt. Hvorfor I'm out here doing the community. Er det ikke også der Texas, det ligger, eller hvad? Jo, det er lige op til borderen. Jo, jeg kender min landsby. Nah. I'm doing community service on PD. Hvad, der er flere, der skal blive hjælp, eller? I think we're soon done. Nej, er det en af jeres, det der? Jeg tror, han er undsluppet. Ja, bye. Med mig, eller hvad? Nej, ham i den hvide trøjet. Nå. Jeg ved ikke, hvem det er. Kan du ikke se, at der er sådan nogle sko på, man kunne købe, dengang man var 8 år, så når man går, så er der lys i. Der er red... Jo, der er sgu da LED-sneaks. Ja. Meget grimt. Ja, det ser fandme noget muligt. Ja, det griner så meget, som det der streamer, mener du? Vi kører det igen! Ham med det der... ham med den hvide trøje. Ja, okay. Nå. Hvad her? Jeg skal lige hurtigt ned forbi sygesiden lige at se, om ikke der er nogen, der har noget ryger. Min mave kan mig en nas, alt det jeg grinede. Ja, okay. Det er sjovt, jeg mener det. Det er som derinde, ikke? Det er sgu da ikke dem fra sygesiden. De er sgu da også for sygesiden, de der gule bøsser, ikke? Hvad? De var sgu da ikke gule, om det andet, mand. Ja, det var de kraftdamer, der var da ikke nogen kineser, der andet, mand. Du skal ikke stå og kalde nogen bøst, når du selv snakker om at pille ved mig.
Ej, det er faktisk rigtigt nok. Det der vil jeg faktisk give tæt ret. Det vil jeg faktisk lige give ham ret i. Man er sgu da kun gav, hvis man tager imod, ikke? Men skal du også starte at tage imod? Nej, hvad fanden, det er sgu da ikke, sådan regler om det her. Når du piller ved små drengebørn, så er det sgu da også der, der tager imod. Nej, det er sgu da ikke meget, der står sgu da en af dem. Nej. Det er lige en trilligården, det her. Det er fandme også tæt på, det er det. Men jeg tror ikke godt, dem her, det var der først, når man skulle prøve det, ikke? Hvad siger du? Nu nok om de fucking børn, mand, ellers. Jesus, you are thrilled. I har fandme ikke høre mere om det børnepilleri herinde. Det er kraftigt med dig sammen fede, så jeg snakker om det hele tiden, ikke? Det er dig, der sidder der og snakker om at føre troldetobak og så pille ved små børn. Ej, det er fandme mærkeligt. Hvad, jeg siger bare, at det er sådan kirkereglerne her, ikke? Det er, jeg tror, hvis du selv, du laver de regler. Nej, det er kraftigt ikke mig, mand. Jeg har set det film og sådan noget, ikke? Hvad hedder det? Tæt, kan du godt lide sådan, at det er sådan lidt vildt, eller hvad? Igen, jeg er til piret. Så det er ikke lige... På den måde, tæt for helvede. Jamen, det du lægger op til, hvad? Nu sidder vi sidder og snakker om præsten på det små børn, så er det da klart, jeg ikke fatter, hvad der fanden du sidder og snakker om. Er der ikke på at ryge noget mere og råbe noget mindre, ikke? Hold nu kæft, mand. Lige før jeg fik hovedet i det, mand. Jamen, jeg kan heller ikke forstå det, hvad jeg selv tænkte. Nej, det var sgu lige overtrykt. Jeg skal lige have et øjeblik, faktisk. Jeg skal også lige have en torvand. Ja, jeg tager lige to. Det var en burger, ups. Hvorfor er du overhaler, hvis du skal køre så langsomt? Jeg er sej, Danny. Hvem er du? Dynamo Fuckmoon i den der blå bil? Dynamo Fuckmoon. Er du baller? Maja, den er da ikke lille, du. Du sidder der kraftedende med cykelhjelm på ind i en bil. Er du dumt, eller hvad? Det er fandme dumt, mand. Godt se, chat. Godt se. Jamen, det kan jeg da godt forstå, når du skal køre så. Man skulle tro, du kørte som en kvinde, hvis du ikke stoler på din egen evne. Okay, første vand op med pillboks, når der bliver grøn. Okay, det har jeg klar på. Er du klar, eller hvad? Ja, godt så. Jeg smager dig fandme nu, siger jeg dig. Jeg smager dig. Åh, du skal ikke tyvstarte, røvhul, mand. Nej, jeg er der tyvstarte. No! Først, når der er grønt, for helvede, Danny. Der holder sgu den baller lige der, man. Prøv at se, ikke? Han går sgu da lige der med lille lys, ikke? Han går væk nu, ikke? Skal jeg kan godt love dig for, når der bliver fucking grøn her, ikke? Også så. Yep, vi ses. Kan du ikke se, han kørte dig op, der boller dig op, mand? Er du blind eller hvad? Han har sat mig ikke særlig skarpt oven i hunden. HP. Nej, det er godt nok ikke. Ej! HP, så er der kan bolleren. Sådan er det. Er du død eller hvad, HP? Hvad siger du nu? Jeg sagde 10 gange, så der kom bolleren. Hvad er der med ham, bolleren? Skal du ikke køre noget rygeren af ham eller hvad? Ja, jeg vil helst handle med Fabulous. Få lige at kigge i handskerummeren, hvad hedder det, tæt. Hvordan, ja, den knap nede på handskerummet, for helvede, den der står B på. Tryk på den. Ja. Bagagerummet. Så åbner handskerummet. B? Jeg prøver at jeg kan ikke se noget. Tryk på den runde knap, for helvede. Prøv lige at gå ud, Danny, det. For helvede, har du fået nøgler? Ja, jeg har ikke nogen nøgler. Jeg får da lidt tættere, ikke? Jeg mangler nøgleren. For helvede. Sådan er det nøgler til handskerummeren. Hvad du ser, rækker fuck for helvede, så kig dig ind i ski handskerum nu tæt for jeg helvede. Jeg har en nøgleren! Jeg kan se det nu! Du har fået nøgleren, så er der stop med råb af mig! Du skal lige, hvad her det... Jeg kan se, der er en flashlight, ja. Der er en telefon. Jamen, der er nogle sesamfrø, så er nogle flashlight, det må du ikke pille ved, det er KK's. Men den der petrolkane der, kan du ikke lige tage den? Jo, helt sikkert. Ja. Kan du så ikke lige gå over og lægge noget benzin os over ved den grå article der? Hvad for en? Den grå er den derovre. Så laver vi fandme noget. Den her! Hallo, tæt på bilen. Ikke her ude midt i det hele, mand. Så brænder vi alle sammen af. Men der er noget gang i, ikke? Jeg ved det, fandme ikke, mand. Læg lige sådan en stor pøl ved bagdækket. Hunder, så hop ind igen. Vi kører. Kom. Stærkt. Det er med ildspåsættelse, mand. Det er fandme, det giver pulsen helt op på 150 i hvert fald. Ja, det kan fandme noget, det her, mand. For helvede, jeg bliver fyret. Jeg får en helt ny kronisk hvilepuls. Du kan sgu da ikke blive fyret. Det er kraftedeme, som man har set, når det er, man i skolen leger med TNT.
Hvad fanden er det for en skole, du gik i? Kommer sgu da fra USA, der har vi sgu da håndvåben med i skolen.